Kaninhop er vi stadig langt efter svenskerne, men derfor kan man da godt afholde et dansk mesterskab. Kaninhop, den helt nye dille for kaninavlere og kæledyrsentusiaster. Og selvom det ser både sødt og pudsigt ud, så er det ikke det rene sjov. I Sverige, der samler de 10.000 af mennesker og holder store stævner med flere hundrede deltagere. Og som vi også lige hørte blev nævnt før, at i højdehop, der springer man i Sverige 1,35 meter. Mod 68 herhjemme. Mod 68 nu, men trods alt så er det vist også noget med, at Sverige holdt deres første landsmesterskab. Der var der kun 10, og vi er altså stillet 70 starter her, så vi skal nok komme efter. Ved kaninavlernes landsudstilling i Tarm blev der afholdt Danmarks mesterskaber i denne helt nye flyvende event for gnavere. Og kaninerne har lært at tage udfordringen med et smil. Bare de er nysgerrige nok og kan lide det, så kan de sagtens. Hvad skal der til ud over nysgerrighed for at blive en god kaninhopper? Ja, de skal jo kunne lide det selvfølgelig. Og de skal også helst løbe stærkt lige. Vi bliver jo bedre og bedre, så nu er det ikke kun fejl, for det gælder mere. Man skal også være hurtig. Ja. Mens denne lille gruppe særligt privilegerede hoppere boldrede sig over forhindringerne, så var virkeligheden langt mere alvorlig her på podiet, og skønhedskonkurrencen stadigvæk er den vigtigste begivenhed i en kanins liv. Især når der taler om 100 års jubilæumsudstilling, så det var med at være op på tagerne. Den skal op og præsentere sig, med strakte forløb, rigtig vise sin udstråling, og det er det, der gør, at den har vundet i dag. Forstår man ikke at vise sig frem som en skønhedsdronning, ja, så venter en krank skæbne. Når man opdrætter kaniner, så skal man jo, for at være en dygtig opdrætter, lave så mange, at der bliver noget at sortere væk af, så det kun er de bedste, der bliver brugt til udstilling. Og dem, der så er knap så gode, jamen dem tager vi simpelthen og slagter. Er det ikke synd? Ja, det er i hvert fald ikke synd for hverken mig eller min familie, det er sikkert. Jeg tror heller ikke, det er synd for kaninerne, for du kan godt se, at hvis du... Ja, jeg har en lille tabel derhjemme. Hvis du lod det bare yngle videre i løbet af ganske kort tid, så vil du have 1 million kaniner, og det er der ingen mennesker, der har plads til. Så nej, det er ingen synd. Mens dyrene her sad og ventede på dommen, om de i fremtiden skal tage del i avlsarbejdet, eller om de skal ende i kødgryden, så nåede forhindringsløbet til den afgørende fase. Og her var Rudolf fra Fyn helt oppe på dupperne. Tror du, han bliver ved med at synes, det er sjovt? Ja, det jo bare han får noget afveksling og træning, så bliver han lige med at synes, det er skide sjovt. Synes du også, det er sjovt? Ja, i hvert fald. Godt, tillykke med det. Tak. Dermed kunne Rudolf vende snuden hjem med titel af Danmarksmester og berige med laurbærmedalje og livet i behold. Der var godt 3.000 mennesker inde og se de mange.